Gennem mange år har der været gjort tiltag til at kunne bygges noget stort, eller i hvert fald noget med fælles aktiviteter her i Isenvad. Nu sker det. 1200 kvadratmeter under samme tag. Der bliver nye flotte lokaler til SFO, en stor halvdel, store åbne mødelokaler, fint køkken og fantastiske udearealer med plads til FDF, spejder, petanque, hockeyspillere, fodbold, beachvolley, gymnastikområde, skaterbane, kælkebakken og sidste med meget mere. For 4-5 år siden blev der for alvor sat skub i planerne, da fællesbestyrelsen for skoler og SFO, lokalrådet, lokale politikere og ildsjæle ville projektet. Med daværende børne- og kulturchef Hanne Thiel som tovholder blev der afholdt en række møder, der forvandlede idé fra tanker til handlinger. Desværre måtte Hanne trække sig midt i forløbet på grund af alvorlig sygdom. En stor tak til Hanne. Via Nel Motorgårds ihærdighed for at finde økonomiske midler ved Lokale- og Indenrigsfonden kontaktes. De var med på ideen, og de var med til, at projektet blev udviklet i Canada. Og efterfølgende tilpasses danske forhold med årstidende arkitekter i Herning som vigtige medspillere nu som projektledere. Lokale- og Indenrigsfonden har selvfølgelig også løbende vurderet, da de som oprindeligt støtter projektet med 5 millioner. Og så er der mange, der spørger, hvad sker der så nu og de næste uger? Allerede i næste uge, der kommer der nye lejerskaber, og børnene de har opdaget, at der er gravet et stort hul herovre bag det. Glæd jer. Muren til gymnastiksalen, den falder også i løbet af en 10 dage. Der laves ny adgangsvej vestfra. Den har gået derfor, der blæser ud fra, da træerne de er fælles. Og en stor tak til de frivillige, der allerede har bidraget med maskiner og håndkraft. Der er blevet brug for mange maskiner og hænder fremadrettet. Og ret hurtigt bliver der også en lokal indsamling, som Arne Larsen er tovholder på. Og så vil vi takke for den enorme nysgerrighed og opbakning, vi har mødt indtil nu. Børnene, de tror jo allerede sidste år, der skulle bygges, da der skulle laves brugerprøver herom. Så kom forældrene og siger, hvornår begynder I? Men der gik lige et år yderligere. Så er der spørger, om der er nogen, der ønsker ordet. Ja, det er Evald Asbjerg. Jeg er formand for børne- og undervisningsudvalget, der skal til at grave der hen om lidt. Jeg er ikke helt klar om, det giver et afslag i prisen til entreprenørerne, når vi er 4, der skal grave, men det finder du ud af. Det er godt. Og Ole, det der har lov, der kan trillebørne kører det væk. Nej, det jeg bare lige vil sige, det er utroligt spændende med alle de meget aktive lokalsamfund, vi har i vores kommune. Her er Isenvad som en af dem, der er tæt ved toppen. Bent var lidt inde på historikken. Nu er jeg lidt ældre end Bent, så jeg kan huske lidt længere tilbage, nemlig at der i 90'erne blev afholdt en stor konference i Rio de Janeiro, og der blev faktisk i gang sat en række ting, så i virkeligheden så er projektet her en udløber, tror jeg nok, af den konference. Der blev lavet et masse projekt under betegnelsen Agenda 2100, og der var her i vores kommune, det var altså dagsordenen på det 21. århundrede, der var her i vores kommune blandt andet Isenvad meget aktiv. Så oplevede jeg, at det ligesom dannede en lille smule aktiviteter omkring det, indtil vi nåede hen til omkring 2006-7 stykker. Så blev vi præsenteret for et spændende visionsprojekt her fra Isenvad, og vi deltog altså i byrådet. Her i centrum af det var intet mindre en forum Isenvad. Jeg kiggede lige i mappen, før jeg kørte ud for at se, om jeg huskede rigtigt. Jo, det hed Forum Isenvad. I mellemtiden ændrede det så navn til Isenvad Multihus, og nu er det for det seneste blevet døbt til Centrum. Og jeg synes, det er dejligt at opleve, at man ikke sætter sit liv for noget skæbne. Isenvad er centrum, i hvert fald egen verden, og det er utroligt vigtigt. I virkeligheden så er de 5 år, der er gået siden, der for alvor kom tredje igen, de er nok føltes lidt som lidt lang tid for nogle af jer. Vi andre, der arbejder i det politiske system til hverdag, synes faktisk, at 5 år det er utroligt kort tid, at det her kunne lade sig gøre. Det har det så også kun via et kæmpe stort sammenhold blandt alle borgere i Isenvad. Ja, det er stort det her. Det er rigtig stort. Det er en fantastisk dag for Isenvad skole, og det er en fantastisk dag for vores børnehave, vores SFO og for hele byen Isenvad.
Der har været arbejdet med planen for centrum her igennem rigtig mange år. Og det har været både op ad bakke og ned ad bakke. Det har været lyse udsigter og meget mørkere udsigter. Det har været modvind og medvind. Det har været optimisme og bekymring. Og det har i det hele taget været ligesom at køre en lang tur i en rutsjebane. Når vi står her i dag og er klar til første spadestik til et nyt hus, som skal være med til at knytte skole og fritid sammen under samme tag. Et hus, som skal være til fornøjelse og nytte for mange børn og voksne her i vores område. Det her, det var aldrig blevet til noget, og det var aldrig kommet så langt, hvis ikke der var en flok optimistiske ildsjæle, som fra starten af har lagt hundredvis af arbejdstimer i projektet, har været vedholdende hele vejen igennem det lange forløb og har troet på ideen og kæmpet på mange fronter for at få det her realiseret. Stor tak til de mange ildsjæle og stor tak til de mange frivillige hænder, som lægger arbejdstid og kræfter til for at give en hånd til med de mange forskellige opgaver, der kommer her i forbindelse med byggeriet. Det har været spændende at være en del af den lange proces, og jeg er rigtig stolt som leder af Isenvad Skole og Børnehus over at stå her og opleve, at nu sker det, nu bliver det, nu går byggeriet i gang. Tillykke Isenvad og rigtig godt gået. Bestyrelse og skole med flere har valgt, at det skal være følgende 4 personer, der tager første spadestik samtidig. Og så er det sådan, for de voksne spader, der kommer der også et emblem på, hvor der står centrum. Det er blevet låst. Det er kommunale spader. Altså dem, de står med. Ivel Esp, som står til venstre for mig, længst over, han er formand for Børne- og Undervisningsudvalget i Ikast-Brande Kommune. Og han symboliserer samarbejdet mellem Ikast-Brande Kommune, skole, SFO og så lokalbefolkningen. Den er en motorgård, som alle her kender, er lokal ildsjæl og med initiativtager til Isenvad Forum, som det hed oprindeligt, senere multihus og nu centrum, og en del af Vision 2020. Der er lange udsigter, men vi når det nok. Og så er Nette også en vigtig brik, da hun som lokalvalgt politiker har stort indblik i, hvad der rører sig i vores kommune. Og så har vi 2 dejlige drenge her, som hedder, det kan I lige selv sige, også? Christian og Lukas. Og de har fået lov til at føre hver deres lille spade, da de tegner fremtiden for at kan være med i vores projekt og være en del af de aktiviteter, der skal foregå. Og så er de 2 seneste, der har startet i indskolingen her for ikke ret mange uger siden, så det er en spændende dag for dem også. Så jeg synes gerne, I må trække over til hullet over, så kan I stå på en række herovre. En, 2, 3, grav. Så er der klappes. Tak til jer 4. Jeg tror, vi lader maskinerne gøre resten. Der er 1200 kubikmeter, der skal fjernes. Jeg vil bare sige tusind tak for den her opbakning. Jeg havde faktisk ikke troet, at man kunne fælde en tårer, når man gik ud og gravede i hullet, men det kan jeg se, det kan man godt. Det er helt fantastisk. Det er mange år siden, vi startede. Og jeg har simpelthen en ros til dem, der har stået bag med. Jeg slap det her projekt med at være dybt involveret for nogle år siden for at gå ind i kommunalpolitik, men der var nogen, der tog over. Og specielt Bent har ydet en helt enorm indsats. Tusind tak, Bent. Og så synes jeg egentlig bare, at vi skal lige sige hurra for Isenvad. Hvis I er med, så siger vi Isenvad længe leve, og så 3 hurra, ikke? Amen. Isenvad længe leve. Hurra! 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 Og det lange.